Den slipper man ikke rigtig udenom, når man spiller Gasolin-sang. Men altså, samtidig så er det også den smukkeste kærlighedssang, jeg nogensinde har skrevet på dansk, synes jeg. Den hedder Kvindevin, og den lyder sådan her, når vi spiller den. Man må gerne råbe og skrige og danse på bordene, hvis der er nogen. Der har siddet nu i et par timer og tænkt, jeg har egentlig lyst, men jeg gør det ikke her på det fine kulturelite Frederiksberg-agtige sted. Så er det bare sådan, det må man altså godt i dag. Vi er nogle bunderøver, synes jeg, den spørende boyband. Så vi har set lidt af hvert, vil jeg bare sige. Så det gør I bare. I giver den gas. Der er jo sgu heller ikke. Du røg lige skattevæsenet. Kan vi lige prøve at tage den igen? Hvis du lige trykker pause, og så lige record igen. Prøv lige igen, Nicolaj. Det lyder mest af som rødbehandling. Hold nu lige fast. Hold nu lige fast.